Der har været en del uro og omtale omkring ISS på det seneste, efter milliardhandlen med G4S ikke blev sådan noget alligevel. Men hvad betyder det på de indre linjer, når der er uro på de ydre? Lad os gå ind for at snakke med kommunikationschef Kent Kærhø og høre, hvordan de kommunikerer til medarbejderne i sådan en situation. Så har vi jo lige været igennem en situation, hvor en virksomhed gerne vil købe os. Det blev annonceret offentligt og skabt en masse postyr, og skabt selvfølgelig også en masse usikkerhed blandt vores mange medarbejdere. Så blev handlen ikke til noget. Det var der mange af vores medarbejdere, der egentlig var glade for, men der var også noget mere usikkerhed, der sådan kom med det. Så der skal vi nu i gang med at få samlet vores medarbejdere op, få skabt fornyet begejstring og sikre, at alle vores medarbejdere fortsat løber i den samme retning. Og det er en kæmpe udfordring. ISS er det, vi kan kalde en multilokal virksomhed. Vi opererer med over 50 datterselskaber, og de er sådan set selvstændige forretningsenheder. Og der har vi fra hovedkvarteret her i København givet dem en hel værktøjskasse med kommunikationsredskaber, som de har kunnet bruge til at kommunikere efter det her event og sikre, at medarbejderne lokalt at de bliver fortsat begejstrede, at de får mere engagement, og at de ved, hvor er det virksomheden vil hen. At vi sikrer, at at vi siger det samme i alle vores lande, men at vi altid siger det på en lokal måde. Jo, men sådan en værktøjskasse, der ligger forskellige kommunikationsredskaber. Der ligger standard messaging, så vi sikrer, at alle vores personalechefer rundt omkring i hele verden, at de siger nogenlunde det samme, at de har den samme messaging. Det er klart, at de siger det på hver sin måde, så den passer til det lokale land, men at den overordnede besked, at det er den samme. Så ligger der Q&A-materiale, sådan så at svære spørgsmål, og det er klart, når man har været i en situation, hvor medarbejderne har været usikre, så kommer der en masse spørgsmål, og hvor nogle af dem kan være lidt svære at svare på, og sikre, at vores chefer rundt omkring virksomheden, at de er klædt ordentligt på til at svare på de spørgsmål, og igen, at de svarer nogenlunde det samme på spørgsmål, så der er styr på vores messaging. Så er der noget videomateriale, som vi har lavet fra centralt hold her i København, som vi sendt rundt i hele verden, som man kan bruge lokalt til at vise til medarbejdermøder. Man kan sætte dem op på sit internet, og man kan bruge det til sådan at cascade beskeder ned igennem. Også sådan, så en medarbejder helt ude i en landsby i Indien faktisk har mulighed for at møde, godt nok via video, men at møde vores globale CEO. Er det noget, du har lært personligt som kommunikationschef i sådan en proces her? Ja, det er der bestemt. Altså, jeg synes, jeg er så privilegeret, at jeg har et job, hvor jeg får mulighed for at lære noget nyt næsten hver eneste dag. Og jeg synes, jeg har lært rigtig meget nyt i de dage, hvor vi havde en situation, hvor G4S var i gang med at købe ISS. Måske var en af de vigtigste læringer, at en masse af mine kolleger, de kolleger, som ikke til daglig arbejder med kommunikation, at det stod lysende klart for dem, hvor vigtig kommunikation er, når man driver virksomhed, hvor vigtigt det var, hvor vigtigt et element kommunikation var, at det i denne her handel for, hvordan den udviklede sig.